Meine Damen und Herren, Tabu. Godt gået. Pernille, hvordan klarede han den? Jamen altså, Babu for pokker, altså, jeg har jo nogle gange været en lille smule nervøs for dig, altså, fordi jeg synes, når jeg kiggede på dig, så synes jeg, det virkede som om, at inden bag dine øjne, så var du 500 år gammel, ikke? Altså, og jeg har bare sådan ventet på at se den her performance, hvor der var smil på læben og glæde i dine øjne, og altså, hold kæft, hvor var det godt i dag. Tak. Super godt. Klap nu. Ja, men altså, jeg skal også passe på, at min misundelse ikke kommer i vejen for min begejstring, fordi jeg er sgu også begejstret for dig, og det har jeg selvfølgelig været altid. Men du er jo en superpop-dreng, og det er måske der, vores veje skilles lidt, men jeg kan ikke lade være med at more mig lidt over det her nummer, altså med det her lidt Melodi Grand Prix omkvæd. Når jeg møder dig, har jeg ikke engang lyst til at ændre dit ansigt, altså come on, altså som om det var en option. Man møder en pige, man godt kan lide, men må jeg lige ændre lidt på det? Det kan man jo faktisk godt i dag. Ja, men det skulle da, ikke efter mig, fordi man møder... Vil du tale lidt mere om Babu, eller skal vi gå videre til Godfather? Men prøv at høre her. Når du er oppe i det der Motown-register og fyrer den af der, så har du en autenticitet, der er uhørt. Altså, ja. Sådan. Godfather, han er din. Hvad siger du til ham? Babu, jeg er bare pavestolt over dig. Du gjorde det skide godt i dag. Det var alle kræfterne værd. Du leverede varme. Skønt. Altså Babu, hør lige. Ros fra dommerne og en stående sal. Kan du vente dig til det? Ja, det kunne jeg sgu godt, mand. Så du tager gerne en fredag til, ikke? Ja, ja, ja. Vil du gerne give Babu en fredag til, så skynd dig at finde mobilen frem. B-A-B skal du skrive, og så skal du sende den selvfølgelig til 1212. Tak for sangen. Babu!